I de her år der er der vikinger alle vegne. Der bliver udgivet en masse bøger om vikinger. Der er konferencer om vikinger. Der holdes vikingemarkeder. Og der er tv-serier om vikings. Og vi har til med sendt en viking afsted til det internationale Melodi Grand Prix her i 2018. Men hvem var de egentlig, de her vikinger? Og hvor kom de fra? Og hvordan kan det være, at de pludselig var over hele Europa? Det har vi på Kristeligt Dagblad sat os for at undersøge, og det er der kommet fire lydudsendelser ud af, som vi har kaldt Vikingerne vender tilbage.